catching the 9 o'clock plane. The Billionaire, Sylvia's mother says, take your umbrella, for Sylvie's starting to rain. Sylvia's mother says, thank you for calling, and so won't you call back again. And the operator said, 46 more, 5 minutes, 3 minutes, please. This is Serbia, just for a time, I only keep one. This is Serbia, just for a Brugerbazaren er en del af det demokratiske liv i det her land. Og så må vi altså være så tæt på grundlovsdagen som muligt. At vi ikke vil sælge grundlovsdagen, det er så fordi, at så har de så travlt alle politikerne og alle den almindelige del af befolkningen med at varetage deres opgaver. Og lægge det bagefter, det vil være temmelig dumt, ikke? Det her skal selvfølgelig komme intakt før alle de andre begynder at diskutere demokrati og politik osv. Så kan det jo komme med i debatten måske allerede. Men vi skal være de første. Hjertelig velkommen til alle deltagere, som har trodset regnvejret og mødt op her til Brugernes Bazar. Det synes jeg er utrolig flot. Når det glæder mig utrolig meget, at Rådet for Socialt Udsatte har valgt at afholde Brugernes Bazar her i Aarhus, ja, så er det fordi, det er utrolig vigtigt, at vi sikrer, at vi over hele landet sørger for at sætte fokus på vilkårene for samfundets allersvageste borgere. Og det er altså uanset om vi taler om hjemløse, stofmisbrugere, prostituerede, sindslidende eller andre, som har det svært i hverdagen. Og det er uhyre vigtigt, at der som her i dag bliver skabt et forum, hvor det der er i centrum, det er de svageste og ikke dem, som er i stand til at råbe højest. Hvordan vil man sikre, at brugerne bliver hørt i den nye kommunale reform? Jeg synes faktisk, at vi har taget mange initiativer, så brugerne kommer mere på banen. Og nu bliver det sådan på det sociale område, at kommunerne skal gøre rede for deres indsats i forhold til de udsatte. Det gælder både i forhold til arbejdsmarkedet, altså på beskæftigelsessiden, men det gælder også i forhold til, hvad har man brug for af sociale institutioner, hvor meget regner man med, man trækker på forsorgshjemmene og lignende. Og på den måde bliver der sat fokus på de udsatte grupper i forhold til kommunalbestyrelsens arbejde. Det er meget varierende, hvor mange hjemløse der er i de forskellige kommuner, hvis vi nu tager det som eksempel. Og der er jo ingen tvivl om, at der er nogle kommuner, der særligt har hjemløseproblematikken at arbejde med. Det samme gør sig gældende, hvis vi tager de prostituerede. Det er også nogle kommuner, hvor der er mange flere end i andre. Og derfor synes jeg, at vi skal passe på med at lave nogle firkantede regler for, hvad man skal på det her område. Men hellere at tage udgangspunkt i mere konkret, der hvor problemerne er, der bliver man nødt til at have en drøftelse af, hvordan takler man de problemer. Og der tror jeg, der er en stigende bevidsthed hos politikerne i forhold til at inddrage brugerne. Fordi brugerne jo har den viden og den erfaring, som man netop kan bruge til at finde de rigtige løsninger. Og det er jo så også derfor, jeg hilser det velkommen, at I sætter så meget fokus på brugernes egne interesser og synspunkter. Ikke bare gennem de forskellige organisationer, men jo også med sådan noget som Brugernes Bazar i dag. Vedrørende handleplaner, fordi mange brugere føler, at handleplanen det bliver trukket ned over hovedet. Hvad med at lave en handleplan for livet, for den enkelte? Ja. Det kan jeg godt tænke. Jamen jeg er jo helt enig, og det var også derfor, at jeg i dag fremdrog nogle citater fra Brugernes Bazar sidste år, hvor jeg synes, der er nogle af brugerne, der på rigtig god måde fik udtrykt det her med, at nogle gange så virker systemet, sagsbehandlerne bedrevidende, og tror, at når de skal hjælpe, så skal de også bestemme, hvordan. Og det er vigtigt, at vi får den vendt om, til at vi tager udgangspunkt i, okay, hvad synes du selv, der er de muligheder, som vi kan sætte ind med. Og det er jo det, der skal være vores målsætning i arbejdet. Jamen det er jeg enig i, fordi det kunne være rart, hvis man følte, at handleplanen den var til for den enkelte, og var glad for den, og så følge den. Ja. Og det er sådan, den er ment. Det er jo meningen, at det skal være en hjælp. Og så må vi så arbejde med den holdningsændring igennem systemet og hos den enkelte sagsbehandler i forhold til, at man bliver dygtigere til
og tage udgangspunkt i den enkelte og vedkommendes ressourcer. Og det vil være den røde tråd, der går igen i den socialpolitik, som jeg står for. Det tager tid at løse egne problemer. Ask, hvad får man ud af at melde sig ind i SAND? Man får en platform fra, hvor man som bruger kan udtrykke nogle ønsker, nogle behov, og så kan man være sikker på, at de bliver formidlet videre i systemet, således at det er de rigtige mennesker, som bliver oplyst om de her ønsker og behov, som den enkelte måtte have. Altså, det er svært, har vi oplevet i hvert fald, for en bruger at komme ind til sin sagsbehandler, eller banke på døren til en politiker og sige, de her ting vil være godt for mig at få gennemført. Men i og med, at man går igennem sin organisation, der taler på de hjemløses vegne, har vi oplevet, at det faktisk kan lade sig gøre for mange af de ting, som man som individ har brug for. Den kan man godt få igennem og få nogle konkrete tilbud af det. Så kan man selvfølgelig få den sociale dimension, der vi er jo en masse, som går sammen og deltager i kurser og holder møder sammen, hvor vi diskuterer hjemløsepolitik og hvad vi ellers går og laver. Og der kan man få en masse gode oplevelser. Kurserne, der kan man også blive klædt på til at være brugernes repræsentanter, og ikke bare til at være sin egen lykkes med at få udtrykt de ønsker og behov, man selv har, men lære at inddrage andre i formulering af politiske budskaber, i hvordan man med fordel kan inddrage andre og samarbejde med andre brugerorganisationer, f.eks. SID. Hvordan bliver man medlem? Jamen, man er faktisk automatisk medlem. Hvis man er hjemløs eller tidligere hjemløs, så kan man deltage i vores arrangementer og komme til ord og være med. For eksempel i dag. Så man er selvskreven, det koster ikke noget.